Rådhuspladsen i København, og det minder mest af alt, tror jeg, man godt kan sige, om dengang, hvor det danske fodboldlandshold kom tilbage som europamestre fra Sverige i 1992. Udover at i aften er det mørkt, og så bliver der altså fyret krudt af og raketter for alvor. Og så er Jesper Bernts også nået frem, og det er jeg jo rigtig glad for. Havde du en god tur herovre? Ja, det var en meget, meget stille og rolig tur. Man må sige, at folk har samlet sig på Rådhuspladsen i København. Og det er jo en tradition, man specielt kender fra England og også USA, hvor det meste af befolkningen i London og i New York, de samles på de store pladser og så tæller ned derfra. Men lader altså til, at det bliver en tradition i Danmark også nu, at folk samles på Rådhuspladsen. Og ja, det er jo ikke til at få ørenlyd overhovedet. Overhovedet ikke. Første gang, jeg kunne høre mig sige noget, altså mig selv sige noget her. Men jeg er også meget glad for at se dig, Natasja. Vi har jo nogle minutter endnu. Vi kan jo lige så godt tælle ned. 4 minutter og 15-20 sekunder tilbage. Jeg kan lige sige, sådan som der ser ud på Rådhuspladsen nu, sådan er der faktisk set ud de sidste par timer. Vi har jo været her i Tivoli, og der har været lige så mange mennesker, som der er nu i flere timer, fordi der har også været koncert på pladsen. D.A.D. og Zididada Dada, som vi jo havde i studiet tidligere i dag, har spillet her, og der er rigtig, rigtig mange mennesker og rigtig, rigtig meget fyrværkeri. Det er faktisk enormt svært at høre både, hvad jeg selv siger og hvad Jesper siger, fordi det bare siger bang bagved i allerhøjeste grad. Ja, og det som alle jo venter på, det er jo, at rådhusklokkerne, de slår de berømte slag. Og skal vi tage den en gang mere, det er jo ved at være over på år, så I er klar derhjemme alle sammen. Det er nemlig sådan, at det er altså nytår, der bliver slået ind på det første slag. Altså det første slag, ikke det sidste, det første. Så vær klar til at springe ned fra stole, eller hvad det nu måtte være, I står på, hvis I vil springe ind i det nye år. Husk det, det er det første slag. Og det vi også venter på nu, det er jo, at vi allerede har været igennem til en rundsending, der går rundt til hele verden, hvor de har fået den kongelige billet lige herinde fra bagved os, nemlig inden fra Tivoli herinde. Og de kommer til igen lige om et øjeblik, for der er jo mange hovedsteder, der har kl. 12 samtidig som Danmark. Og derfor så skal vi være med på et eller andet tidspunkt. Vi ved ikke, hvornår det bliver, men så stiller hele verden igennem til os, og så får de et blik ud over Rådhuspladsen. Det man så kan sige er lidt anderledes i år, end det plejer at være. Altså normalt så står vi jo heller ikke her og taler mikrofoner. Normalt så står jeg i hvert fald til en eller anden fest og springer ned fra en stol, når klokken slår 12. Og så plejer jeg bagefter at synge sammen med pigekoret. Normalt så ser man jo bare teksterne og hører deres smukke stemmer. Men i år der er det sådan, at de er inde i Tivoli pigekoret, og så synger de hver velkommen herrens år. Og der er Dyndeland og Kong Christian, og de sange synger de direkte fra Tivoli i aften. Det tror jeg bliver meget, meget smukt. Det gør de inden det store festfyrværkeri. Og festfyrværkeriet, ja, du har talt med Lars Barfod om det. Det bliver meget, meget smukt. Det bliver meget, meget stort, og man kan næsten ikke forestille sig, at det kan overgå det, der sker i baggrunden også, og det folk selv har medbragt. Men det har Lars Barfod altså lovet. Det var noget med 10 gange så stort som en almindelig lørdagsfyrværkeri. Og vi tæller stadigvæk ned her. Vi tæller stadigvæk ned. Jeg synes lige, at mens vi venter, at vi skal tage et blik ud over pladsen. Så er vi tilbage igen. Vi fik lidt blik ud over pladsen, og de billeder, som vi alle sammen lige har set de sidste 20-30 sekunder fra Rådhuspladsen i København, de er faktisk også røget ud til hele verden via denne her BBC Millennium-sending. Så hele verden har altså lige set, hvordan der stod her i København på Rådhuspladsen op til kl. 12. Ja, så er det jo lige før. Så er klokken. Skal vi gå på klokken? Skal vi følge klokken det sidste stykke op til? Så ikke lige sige godt nytår først? Skal vi ikke sige godt nytår til seerne? Har du nogle nytårsforsætter? Jeg tror, jeg holder mig til de positive. Dem, jeg kan klare. Du ved godt, dem der med at børste tænder minimum 2 gange om dagen, og så gå i bade. Minimum 1 gang om dagen, og vaske hår næsten hver dag. Jeg tror, det er de nytårsforsætter, jeg tager. Hvad med dig? Jeg har ikke rigtig nogen. Dem, jeg har, vil jeg ikke sige her. Men Jesper, godt nytår. Og godt nytår skål til jer. Godt og sikkert ind i det nye år. Vi ses igen, fordi vi tager tilbage på Kongens Nytorv og spiller videoer til kl. 2, og Millennium-sendingen fortsætter helt frem til i morgen tidlig. Rigtig, rigtig godt nytår til alle sammen.
Ja, det er et rigtigt nytår. Og inden vi sådan skal til at se nogle billeder rundt omkring fra Europa, og hvordan de fejrer nytår der, så synes jeg lige, vi skal tage et kig på, hvordan der ser ud lige uden for vinduerne her på den anden side på Kongens Nytorv, hvor der er vild gang i fyrværkeriet. Ja, vild gang i fyrværkeriet. Okay, men der er i hvert fald mange mennesker derude, der har været vild gang i fyrværkeriet. Men hver gang man siger sådan noget, så bliver der jo lige en pause i det. Men vi kan se, det er jo en flot oplyst plads, Kongens Nytorv i hvert fald her nytårsaften. Og ikke bare hele Danmark fester i øjeblikket, det gør de i hele Europa. Og lad os lige tage en tur rundt til nogle af de store byer.